den her weekend, der skal jeg køre Kids Cup, og det er i Herning. I dag er det lørdag, og vi kom i går. I dag der skal jeg træne, og så i morgen der er der løb. Jeg har faktisk været på træningslejr her, og der kan I se et link heroppe. Det har bare været en rigtig god dag i dag, og i morgen, det er det søndag, og der skal jeg ud og køre løb. Jamen, banen, den er meget sandet, men det er også en sandbane, og den er virkelig svær at køre på, og mange af hoppene, der kan man ikke hoppe, fordi også selvom man giver fuld gas, fordi at der er så meget sand, så den kan ikke trække igennem. Jamen, der er ret mange, der brænder koblingen af. Men det er ikke sket ved mig. I dag der har min far ikke fået filmet særlig meget, fordi der er så mange, der er væltet på den her bane, så han skulle rejse en helt masse folk op. Det er godt, du har en storsøster. Det er, ja. Jeg lige skal sige, det er godt, at jeg har en storsøster, som så kan filme lidt. Ja, det skal jeg nok sige i morgen. Siger du det i morgen? Ja. Kan du sove godt? Mhm. Hvad er det der? Du er på film? Ja. Ja. I dag, der er vi nået til søndag, hvor jeg skal køre løb. Jeg har været lidt syg her til morgen, men jeg skal jo ikke rigtig gang køre løb ud.
både dårligt, synes jeg. Ja, det kan jeg godt fornemme. Forklar. I kvalden, der gik det fint. Men i første heat, der synes jeg, at det gik dårligt. Hvorfor? Jeg kan bare ikke køre på banen. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Den er for sandet. Hvor plads kom du på? 7. Det er sgu da fint. Nej, det er det. Tømmer vi ud i anden helt og gør det bedre. Ikke? Mm. Tror du, du kan det? Det tror jeg ikke. Alfred, så kan man ikke. Hvis man ikke selv tror på det, så kan man ikke. Kan du gøre det bedre? Ja. Sådan, mand. Måske. Yeah. Yeah. Det kan jeg. Kan du sagtens? Nej, måske kan jeg se. Kan du sagtens? Måske kan jeg. Måske kan jeg.